Den 17. oktober 1918 udsendte den danske Sundhedsstyrelse en liste med overskriften Forholdsregler mod udbredelsen af influenza. Rådene var for eksempel, at man skulle undgå at blive nyst eller hostet på, at man skal holde de raske fra de syge, og at man ikke skal køre mere end højst nødvendigt i sporvogn. Årsagen var, hvad der senere blev kendt som den spanske syge. Influenzaen slog minimum 17 millioner mennesker ihjel i perioden 1918-1920. Men forskere peger på, at det nok nærmere var 50 millioner, der mistede livet på grund af influenzaen. Dermed er den spanske syge den dødeligste pandemi i nyere tid. Nu er vi endnu en gang vidne til en pandemi, der på trods af at være meget alvorlig og millioner af gule breaking-overskrifter, ikke ser ud til at komme i nærheden af den spanske syge. Men det er trods alt stadig en pandemi. Verdens sundhedsorganisation WHO betegner nu udbruddet som en pandemi. Pandemi. For at forstå, hvad en pandemi er, er vi nødt til at skrue tiden tilbage, hvor de første tilfælde af den nye coronavirus blev registreret i den kinesiske by Wuhan. Her skete det, fagfolk kalder et sygdomsudbrud. Et sygdomsudbrud er en påfaldende, men ofte lille stigning af det forventede antal syge. Altså flere syge, end man regner med. Mere opsigtsvækkende er det, når man opdager en helt ny sygdom, som de gjorde i Wuhan. Når en ny sygdom dukker op, er udbruddet mere opsigtsvækkende, for man ved jo ikke, hvad der er normalt. Herfra spredte sygdommen sig hurtigt og ukontrollabelt til andre områder i Kina. Når der er et udbrud i et større geografisk område, kalder man det en epidemi. Da personer uden for Wuhan-provinsen begyndte at teste positiv for viruset, blev forskere klar over, at det var ved at være for sent at stoppe spredningen. Men det stoppede ikke der. Viruset spredte sig, som vi ved nu, til mange andre lande. Her ser vi flyafgange fra Wuhan til resten af verden. The scientific advice is that this could do more harm than good. Nous ne sommes qu'au début de cette épidémie. I am officially declaring a national emergency. Men der gik alligevel en del tid før Verdenssundhedsorganisationen WHO brugte ordet pandemi. Now is not the time. That's it. Den klassiske definition er, at der er tale om en pandemi, hvis en epidemi har spredt sig til en hel eller flere verdensdel. Men forskere og eksperter er uenige om, hvor meget der skal til, før man kalder det en pandemi. Hvis en amerikaner rejser hjem fra Kina og har taget coronaviruset med sig, så er det ikke alle, der vil sige, at personen er skyld i en pandemi, selvom sygdommen nu er i en ny verdensdel. Men hvis viruset forårsager nye lokale udbrud, er eksperterne enige om, at forsøget på at kontrollere global spredning har slået fejl, og så kalder man situationen for en pandemi. COVID-19 can be characterized as a pandemic. I 1918 var hele verden i krig, og soldaterne rejste over store distancer på land og til søs, som gjorde det lettere for pandemien at sprede sig mellem verdensdele og fra land til land og til civilbefolkninger. Men der er ret så store forskelle på dengang og nu. For det første har vi været igennem en række influenza-pandemier siden. Efter den spanske syge kom den asiatiske influenza i 1957, hvor 1-2 millioner døde. I 1968 var verden så vidne til endnu en pandemi kaldt Hong Kong-influenzaen, hvor der døde mellem 1-4 millioner mennesker. Epidemien har været den værste, København har oplevet i mange år, hvis man skal dømme efter presse på lægevagten. Den seneste pandemi er influenza-pandemien i 2009, hvor op til 200.000 mennesker mistede livet. Men værst var altså den spanske syge. Der er der en række faktorer, der gør, at vi langt fra er i samme situation som i 1918. Dengang vidste man ikke, at influenzaen spredte sig via et virus. Det var først i 1933, forskere opdagede det. Der var ikke en organisation som WHO, der kunne overvåge spredningen og informere landenes myndigheder. De blev først stiftet i 1948. Og så var kommunikationen mellem landene i 1918 en del ringere. Faktisk var de jo i krig med hinanden. Men noget af det, man allerede forstod dengang, var social distance. Eller det vil sige, nogen forstod. I 1918 reagerede to amerikanske byer vidt forskelligt med to vidt forskellige udkom. Mens myndighederne i St. Louis gjorde alt, hvad de kunne for at holde folk adskilt, så afholdte Philadelphia en parade med 200.000 tilskuere, der overfyldte hospitalerne dage senere. Kurven over døde per 100.000 for de to byer så efterfølgende vidt forskellige ud. Det er blandt andet det, der bliver brugt som beviset for, hvor stor en betydning social distance har. Og i Danmark havde vi også fat i noget, som sedlen fra 1918, der siger, at man skal udsætte store møder og forsamlinger, og man skal adskille de raske fra de syge. Man skal bare ikke hoste i hånden. Det er ærmet nu.
Det er vigtigt, at vi alle sammen gør en indsats for at stoppe smitten. Så følg myndighedernes råd og hold dig opdateret på DR.dk og i vores nyheds- og radio-app.